det er jo ikke bare cykel på abonnement. Det er heller ikke bare kosmetik på abonnement med, med Goodiebox. Det er jo ikke bare adgang til et eller andet. Det, det er den der værdiskabelse, der ligger ud over det fysiske produkt, som, som i min optik gør dem, jeg kan se, der, der sådan virkelig har succes med det, de render og laver. Det er årsagen til deres succes. Jeg har en hund. Øh, det kender de fleste af mig, som følger med på på Instagram, så kan jeg godt lide min hund. Men øh, jeg er begyndt at abonnere på sådan en, en lille goodiebox til hunde. De har trænet og instrueret øh, hundeinstruktører i 16-18 år, tror jeg. Så den første, den første kasse, jeg fik, der, der lå der sådan en lille indlægsseddel, hvor der står, hvis du ikke træner din hund, så træner den dig. Og det var sådan, okay. Hey, det kan jeg sgu godt se, fordi selvom han kun er to år gammel, min lille hund, øh, så, så er der nogle unoder, som jeg udmærket godt kan se, at fordi jeg har været uopmærksom. Så er han begyndt at træne mig. Øh, han står og kigger på mig, når han gerne vil ud. og Han bliver ved med at kigge på mig. Han har nogle meget øh, søde hundeøjne. Det har de jo sådan nogen. Men, men så, så ud over at det er bare er en kasse med godbidder så er det faktisk også noget viden om, hvordan jeg får et bedre forhold til min hund. Øh, det, det synes jeg er super spændende. Og det samme med, med, med Goodiebox. Hey, der, der er faktisk nogen, der har tænkt over, hvad det er. For noget, hvad det er for noget indhold, der er i den her kasse. Der. Hvis du har brug for at tale med en, så kan du tale med Frederik i 4 timer og 48 minutter. Hvis du har en masse ting på hjertet. Så, så det er ikke bare det, der er i kassen. Det er ikke bare cyklen. Det, det er alt det, der ligger udenom, som skaber værdien. Som gør, at der faktisk er nogen, der har lyst til at stille sig op på en ølkasse og sige, hey, jeg abonnerer på det her pissfede produkt. Det synes jeg også, du skulle gøre, Brian, fordi det skaber så meget værdi for mig. Øh, hvorfor, hvorfor er du ikke med på den her... Øh, det, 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 synes jeg er super spændende at se. Den der evne til at bygge uden om, øh, om det der bare øh, et produkt, der løser et eller andet behov. Nu kender jeg jo godt den der hundeboks fra, fra Trofast, og det, det der med det er som det er, de fysiske varer, du får i den boks, er jo egentlig et biprodukt, fordi det er, jo, det er jo, udelukkende en platform for at sprede viden om, hvordan du får det bedste forhold til din hund. Og det gør man altså, det gør man altså bedre ved at sende bokse ud til jeg ved ikke, hvor mange abonnenter øh, de har, men det gør man altså bedre end en af gangen at tage ud til Jacob, og tage ud til Brian, og tage ud til en eller anden tredje person, for at øh, fortælle, hvordan og hvorledes man skal gebære sig.